Helt klart, så bør man komme og få sine proteser efterset. Og det skal man en gang om året. Hvis man ikke har været det de sidste 8-10 år eller noget, så er det med at komme afsted. Og der er ikke noget at være, han har sagt, bange for. Mange steder, og blandt andet også hos mig i hvert fald, der giver vi et gratis eftersyn, og vi giver også et gratis overslag på, hvilken behandling vi eventuelt mener vil være den rigtige i pågældende situation. Og der man får sin status at vide, så kan man gå hjem og gøre noget ved det, eller man kan lade være. Men jeg synes, det er vigtigt, at man ved, om der er noget galt, og hvad man eventuelt kan gøre. Og desuden så ved jeg, at der er en del, der holder sig lidt tilbage på grund af det økonomiske. Det er ikke fordi, det er dyrt at få proteser, men for en del pensionister, så kan det være mange penge at skulle op og finde de her, afhængig af, hvor meget behandlingen nu koster, ikke også? Men de svageste, han har sagt, de dårligst økonomisk stillede af pensionisterne, de kan jo få tilskud ved kommunen. Og det er cirka måske halvdelen af beløbet, der bliver betalt af kommunen. Og det, altså det er ikke et sted, hvor man skal spare. Altså så hellere spare på campingvognen eller bilen, eller hvad det skal være, fordi at det er livsvigtigt at kunne tygge ordentligt.